der stak af fra et færdselsuheld. En baby kunne have været live, hvis du ikke stod og filmede med din smartphone og kun tænkte på dig selv. Tænk hvis du hjalp den gamle dame med alle hendes poser. Hun går og halter, mens du kigger ned, og bussen står og CO2-oser. Bussen står og CO2-oser. Goddag, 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 har du sagt goddag, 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 har du givet en hånd, en hånd, en hånd til dem du ikke kender. Goddag, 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 har du sagt goddag, goddag, goddag. Du kigger i din skærm, så fjern, så fjern, du stikket ud af hjernen, og vi er socialnormal. Tænk hvis du besøgte ham der, din gamle ven. Hvornår sås I egentlig sidst? Var det på det der skide populære MSN? Og så du og nød du den smukke, flotte regnbue? Eller delte du billedet af trafikuheldet fra sidste uge? Af trafikuheldet fra sidste uge? Goddag, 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 har du sagt goddag, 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 har du givet en hånd, en hånd, en hånd til dem du ikke kender. Goddag, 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 har du sagt goddag, goddag, goddag. Du kigger i din skærm, så fjern, så fjern, så stikket ud af hjernen, og bliv socialnormal. Jeg fatter egentlig ikke, hvordan vores verden er kommet så vidt. Mit ego kan ikke kontaktes, medmindre jeg bliver tagget i en tweet. Goddag, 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 har du sagt goddag, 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 har du givet en hånd, en hånd, en hånd til dem du ikke kender.